Vi gennemgår nu trin for trin, hvordan du bedst tænder op i brændeovnen. Læs monterings- og brugsanvisningen for yderligere råd og information. Vi anbefaler ikke, at du bruger briketter i vores produkter, eftersom det skaber så høje temperaturer, at brændeovnen kan tage skade. Brug 2,5 til 3 kg fintkløvet optændingsbrænde med en diameter på ca. 2 til 5 cm. Hvis det er første gang, du tænder op i brændeovnen, bør du veje brændet for at se, hvor meget det er. Hvis du bruger for lidt træ under optændingen, eller hvis brændet er for groft kløvet, opnår du ikke den korrekte arbejdstemperatur i brandkammeret. Resultatet kan blive dårlig forbrænding, hvilket forårsager kraftig soddannelse og at ilden går ud. Sørg for, at primærluftventilen er helt åben, det vil sige til højre. Træk optændingsventilen ud og lad den stå i denne position i hele optændingsfasen. Læg 2 til 3 tændposer eller optændingsbriketter ind. Stabel optændingsbrændet på kryds og tværs. Når brændet stables på denne måde, letter det optændingen, og forbrændingen bliver optimal. Hvis du har mekanisk ventilation eller undertryk i det rum, hvor brændeovnen er placeret, kan du åbne et vindue i nærheden af brændeovnen før optændingen. Lad det stå åbent under hele optændingen. Det er bedst, hvis eventuelle ventilatorer slukkes, især i mindre rum, eftersom der ellers kan suges røg ud i rummet. Tænd ilden og lad lågen stå på klem. På denne måde får ilden nok ilt under optændingsfasen. Det er vigtigt, at ilden får ordentligt fat, inden lågen lukkes. Alt træ i brandkammeret skal være antændt, og træstykkerne skal brænde ordentligt, inden lågen lukkes. Dette kan tage 10-20 minutter, alt efter hvor hurtigt skorstenstrækket kommer i gang. Læg gerne mærke til det sidste billede i denne sekvens. Ilden skal brænde ordentligt. Kontroller, at primærluftventilen er helt åben, det vil sige til højre, og luk derefter optændingsventilen ved at trykke den fuldstændigt ind. Nu kan du lukke lågen. Ildens intensitet kan blive noget lavere, når lågen lukkes, men hvis ilden fortsætter med at brænde med klare flammer, ved du, at du har gjort det hele korrekt. Brug primærluftventilen til at regulere varmen. Når flammerne er næsten eller helt forsvundet, er tiden inde til at lægge de første brændestykker på. Nu skal du bruge almindeligt kløvet brænde med en diameter på ca. 7-9 cm. Åbn lågen en smule og lad undertrykket i brandkammeret udligne sig i et par sekunder, før lågen åbnes helt. Læg derefter 2 til 3 stykker brænde ind på denne måde. Stil lågen på klem og lad ilden få fat, inden du lukker helt. Hvis du følger disse enkle råd, hver gang du tænder op i din brændeovn, vil du få mange dejlige timer foran brændeovnen.